Til forsøget med tågekammeret, der skal vi bruge tågekammeret. Det består ligesom af 3 dele. Et låg, en bund, og så selve kammeret med lys på siden. Så skal vi bruge sprit. Så en lille fin pipette. Og så skal vi bruge en klud til at skabe lidt statisk elektricitet. Og så vigtigst af alt, så skal vi bruge en lille smule tørris. Og man vender simpelthen bare bunden af kammeret op. Så tager man noget tørris og hælder i. Så fordeler man det lige lidt jævnt. Og så sætter man bunden af kammeret i med skumgummien opad, så det bliver presset op imod aluminiumspladen. Så tager man en lille smule sprit med en pipette. Og så fugter man den her neoprenkant, der er rundt. Jeg tror nok i bøgerne, der står fin filtkant, men det har vist aldrig været filt, det her. Og den må gerne være lidt fugtig. Så sætter man låget til kammeret på med kilden i. Der findes så også en version af kammeret, hvor man skal skrue en kilde i siden. Og så tager man sin klud, og så kører man rigtig grundigt, så der bliver noget statisk elektricitet. Og så skulle det gerne virke. Hvis ikke det virker, så knupper man bare lige en ekstra gang med kluden. Og man kan jo tydeligt se, hvordan effekten den forstærkes rigtig meget, hvis man lige knupper en gang. Så bliver forsøget meget, meget tydeligere. Hvis man propper en lille neodymiummagnet ned i kammeret, så kan man også se, hvordan de her ioniserede luftpartikler de bliver tiltrukket af magneten. Man burde faktisk også kunne se, hvordan alfapartiklerne de afbøjes, men det er en lille smule svært at blive klog på, når man ser det her. Man kan også se, hvis man kører det her lille stykke folie ind foran, så kan man se, hvordan det stopper alfa-partiklerne i den del af kilden, som den skærmer. Nu sidder den ikke helt vildt godt i det her kammer. Hvis jeg prøver at fjerne den, så skulle I gerne kunne se, at den spreder sig i større grad. Så begynder der at komme partikler til højre igen. Nu sidder den så stadigvæk foran. Vi kan lige køre den lidt væk her. Up.